Så skal vi på tur. Er du klar? Ja, du er så dygtig. Ja, du er dygtig. Kom. Kom, lille skat. Kom. Dygtig. Og så vingen. Super, du klarer det jo nærmest selv. Så den anden vinge. Ja. Kom. Super. Sådan, det var godt. Og den ligger fint. Så, er du klar? Sådan. Dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, det er du. Så. Det var godt. Flot. Det var flot. Du er så dygtig.